Jeg hedder Rikke, og jeg sidder som afdelingschef i Fredericia. Jeg hedder Nadina, og jeg sidder som afdelingschef i Frederikshavn. Vi er tæt på vores kunder i JKS på den måde, at vi har jo en masse lokalafdelinger. Vi er tæt på, vi er lokale, vi er nærværende, vi ved, hvad der rører på sig. For mig er det super vigtigt det her med, at vi har nogle gode relationer til vores kunder, at selvom der måske skulle være en kollega i byen, så er vi stadigvæk første prioritet for vores kunder. Og det tror jeg på, at det bliver vi ved med at være, så længe vi er nærværende og til stede, og ikke længere end et opkald væk. Ja. Det er jo meget vigtigt i JKS, at vi har alle inden forbi til en personlig samtale. Og det synes jeg er rigtig rart, at man lærer dem lidt at kende, og de har mulighed for at sige, hvad er det, de gerne vil arbejde som. Ja. Nogle vil også gerne prøve noget andet og har svært ved selv at komme igennem med det og måske skal sadle om. Men det kan vi også hjælpe dem med at prøve nogle forskellige ting og til at finde det næste job. Og som du selv siger, nogle gange så tror man måske som kandidat, man skal havne på den her hylde. Men det viser sig faktisk måske efter at komme ud i lidt forskellige jobs, at okay, det var måske hylde B, der var den rigtige. Ja, og det er jo sådan noget, der gør, at jeg synes, det er en rigtig succes, når man får kandidaterne placeret de helt rigtige steder, og de er glade og tilfredse. Ja. Men det er jo også nemmere for os, fordi vi har minde til personlige samtaler, og vi samtidig også kender vores kunder, jamen så har vi også stor chance for at lave det rigtige match. Lige nøjagtigt. Ja.